I Gladsaxe, så der var det ABS og Thisted FC, der mødtes, og det var i en kamp, som langt hen ad vejen stod 0-0, hvilket man ikke helt forstod, fordi der var chancer i begge ender. Og så fik det her opgør altså en fuldstændig vanvittig afslutning, hvor først Thisted de kom foran, og så skete der noget, som kunne have bragt AB ind i kampen. Det kan man se mere om i det her kampsamdrag, som kommer nu. Straffespark 4 minutter inde i overtiden. Den her situation vender vi lige tilbage til, for den skulle blive ganske afgørende i Gladsaxe søndag eftermiddag. Thisted FC og AB dystede om vigtige point til top 6 og gik på banen i solskin, forventningsfulde og spændte. Vi lægger ud med et par forsøg fra begge hold. Ikke noget, der sådan minder om store chancer, men vi skulle også lige i gang. Yaudai Donne bliver spillet fri og brænder på det skamligste, men også ros til keeperen, som tager sig af afslutningen. I den anden ende viser Andreas Rohrhauge også klasse, og det skulle han gøre mere end én gang. Thisted FC igen på jagt, men situationen bliver afværget og 0-0 ved pausen. Det kendetegnede sådan langt det meste af anden halvleg, at begge hold ville hente sejren. Og som man kan se det her, så var der muligheder for begge hold, og utroligt, at der stadigvæk stod 0-0 på det her tidspunkt. Jeg synes i virkeligheden, det er en kamp, der bølger frem og tilbage hele tiden. Og lidt overrasket over, at den står 0-0 så langt hen ad vejen. Der er store chancer i begge ender. Vi springer frem til 89's 20. minut. Thisted FC er på spil, og det står skrevet i øjnene på TFC-spillerne, at de vil have 3 point med hjem til Thy. Og det lykkes, da Yaudai Donne hamrer bolden ind. Det lignede allermest en Thisted sejr indtil 4 minutter inde i overtiden. Her begår Thisted nemlig straffe, og AB har en gyld mulighed for at hente uafgjort. Men Andreas Rohrhauge i målet nægter at rejse tilbage over Storebælt uden en sejr, og redder altså 3 point hjem i de allersidste sekunder. Kampen blev åbnet helt vildt i anden halvleg, hvor jeg synes, vi leverer en rigtig god præstation. Og så er det klart, at med rette kan de jo stå og sige, at de skal ud lige til sidst, når man får et straffespark. Men jeg synes, at den har været hård for os at sluge, for jeg synes, vi skulle have haft lukket kampen derinde. Så det er fantastisk taget af Rohrhauge. Jeg synes, det er en fortjent sejr, vi får, fordi vi får skabt mest. Og hvis man gør det på udvand, så har man også fortjent at vinde.